mens vi boede herovre, der havde vi kørt mange gange forbi det her sted, den her skovhøj, og kigget op på det her højst mystiske sted, som lå deroppe på toppen af den der bakke, som var ligesom det højeste punkt på Sydøen og Samsø. Og det var sådan lidt spooky sted for os. Vi synes, at vi var sikre på, at der boede en eller anden ond professor fra en gammel James Bond-film. Og så var der en dag, hvor jeg havde spottet i den lille lokale Samsø-post herovre. Der var der sådan en lille annonce, hvor der stod Dansebjerg sælges, kun seriøse henvendelser. Og så ringede jeg herop til og spurgte om jeg kunne få lov til at blive betragtet som seriøs henvendelse. Det var en lille smule skeptisk overfor sådan en popsanger som mig. Men det lykkedes mig så at få en aftale med ejeren. Og så da jeg så kiggede op på det her hus, der er deroppe på toppen af bakken, så havde jeg sådan lidt wow, det her sted, det kunne blive et fantastisk sted, tænkte vi. Vi skulle bare være nogle stykker igen. Jeg havde været i New Orleans og indspillet Daniel Lanois studie, så det var sådan et sted, hvor man indspillede i stuerne, og så boede man op på værelserne op ovenpå. Og da jeg så det her sted, så var det bare mit Kingsway-studie. Altså på et tidspunkt, der snakkede vi om, at vi mente, at der var sange på næsten 100 album, som er indspillet heroppe i huset. Jeg kom herop, og så er der en masse folk fra en masse forskellige lande, og så er der et kæmpe liv her. Og sådan har det jo været, og det har været ligesom en del af vores hverdag med at bo herovre. Det har også det, der har været det mest fascinerende ved at være her, udover alle de der ildsjæle og fantastiske mennesker, som bor her. Sammen med dem, der bor her, fordi de er flyttet fra alt muligt andet. Det er sådan en kontrast.